Vi har kunstnere her, der underviser på baggrund af en uddannelse på akademier i Frankrig, i Tyskland, i Sverige, Norge, Irland og England. Mit navn er Mikkel Bog. Jeg er rektor for Det Kongelige Danske Kunstakademis billedkunstskoler. Vi sidder i Kunstakademiets kuppelsal, som ligger på Charlottenborg Slot i hjertet af København. Og slottet går tilbage til 1680'erne, men det har været Kunstakademi siden 1754, hvor kong Frederik V. gav slottet til Akademiet for de Skønne Kunstnere, som det hed dengang. Og siden da har der været Kunstakademi, altså det vil sige kunstskole herinde, hvor man har uddannet malere, billedhuggere, arkitekter. Et af hovedværkerne herinde, og et af de mest, absolut mest interessante værker, det er modellen af den akademiets første præsident, Salis rytterstatue. Rytterstatuen var et kæmpemæssigt projekt, der var ubeskriveligt kostbart. Blev det, det havde man ikke planlagt, men det viste sig at blive meget kostbart. Og Salis var en fransk billedhugger, som man inviterede op med henblik på at udføre den bestilling, en portrætstatue og en rytterstatue af kong Frederik V. Så Salis kom altså til Danmark i 1753, og først i 1771 stod figuren klar til at blive afsløret på Amalienborg Slotsplads, 6 år efter kong Frederik V. død. Det var allerede året efter, at Salis var kommet op fra Frankrig, at akademiet blev grundlagt. Og efter nogle korte sådan interne stridigheder, der blev Salis sat ind som den første præsident i 1754 for akademiet. Så den første gruppe af professorer på Kunstakademiet, de kom fra store europæiske lande, og Salis var præsidenten. Så der er altså blevet talt fransk, der er blevet talt tysk, der er blevet talt en smule engelsk, men især fransk herinde på akademiet. Et kunstakademi er et sted, hvor fagets fornemmeste repræsentanter i form af professorer mødes og udveksler erfaringer indbyrdes og bruger deres viden, deres erfaring på at undervise noviserne i faget. Og den model, den ønskede man i Danmark, den ønskede enevælden i Danmark, og Salis var selv rundet af den franske akademitradition og formodes derfor at kende til den. Så akademiet er grundlæggende i Danmark lavet efter et fransk forbillede. Vi har professorer fra England, fra Irland, fra Sverige, fra Norge, fra Tyskland, også nogle fra Danmark, og vi har studerende også, der kommer fra det meste af Europa. Det at have professorer fra udlandet, som man altså også havde i akademiets første år og levetid, betyder, at vi får erfaring fra hele Europa ind på akademiet. Og den mangfoldighed, det giver, skaber et europæisk rum i et nationalt akademi. Det er en god spænding, det er en god udveksling og en interessant situation, der også afspejler de vilkår, som et lille land som Danmark er i. Vi er en lille nation, der samtidig er en del af et større fællesskab, som er det europæiske.